Godmorgen dudes, det er Comgene her. Nu siger jeg godmorgen, fordi klokken den er 6.10 om morgenen, og det er altså den tid, vi står op her på bondegården Comgene's Farm. Velkommen tilbage til endnu et mega fedt og hyggeligt afsnit af Stardew Valley, hvor jeg er lige stået op. Jeg er springfyldt med energi, og vi starter lige med at se, om der er noget godt i fjernsynet. Vi kan altid se madudsigten, og nogle gange er der også et cooking show, som vi kunne se og lære nogle nye opskrifter, men det ser ikke ud som om, der var det her til morgen. Personally climb with the light breeze, expect lots of pollen. Pollen, jeg hader pollen. Jeg er mega allergisk over for birkepollen. Lad os håbe, det ikke er birkepollen. Og lad os se, hvordan vores held bliver i dag. Om vi skal ud og fiske, eller om vi ikke skal ud og fiske. Yada yada yada, the spirits are very happy today, they will do your best to show everyone the good fortune. Alright, så til synlædende, så burde vi faktisk ud og fiske i dag. Men jeg tænker, at vi skal lige kigge lidt på farmen til at starte med, og så skal vi tilbage i minen. For hvis vi kommer ned på level 5 i minen, så kommer vi med i Adventure Guild, og så får vi hilst på endnu en. Se, vi har en quest der, Reach level 5 in the mine. Den skal vi ned til, fordi så kan vi hilse på endnu en borger i byen. Så vi har en hel masse, vi skal i dag. Lad os se, hvad vi lige skal have med i dag. Vi har sværet, det skal vi helt sikkert have med. Vi har en fisk, som, ja, ved du, jeg tror vi holder den. Og så lad os, og vi har også de her 10 outs, vi skal have åbnet. Super, super, super. Så lad os få vores hoe med, vores økse, vores pickaxe, og vores, lad os så vores scythe med os og fiskestang. Og vi skal selvfølgelig lige starte med os og vande vores ting. Og så har vi noget sap, og vi har nogle daffodils. Vi har alt muligt stas med, vil du, altså fisk med, fordi jeg skal sikkert, jeg får sikkert frode på lige om lidt, fordi det er altid hårdt arbejde i starten. Hov, ved du? Clint, hvad laver du her? I noticed that you have been breaking some rocks open, finding all that's good. Jamen, det har jeg. Var det det? If you want to get most out of the ores you find, you need a furnace. Vi skal da have en furnace. Just so happens, I had an extra set of blueprints lying around. Here, I want you to have them. Vi lærte en ny opskrift. Tak skal du have, Clint, man. Learn how to craft a furnace. Okay, så har vi en ting mere, vi skal i dag. The furnace allows to smelt metal bars. The bars can be used for crafting, construction and tool upgrades. Tusind tak, Clint. Det var da pænt af dig. Har du mere, du vil? Når du har smeltet nogle kobberbars, så overvej at bruge nogle af dem på at lade mig opgradere dine værktøjer. Okay, det kan gøre dit arbejde en helt del nemmere. Okay, så smutter jeg hjem af. Jeg så lige til at sige, skrider hjem, det siger jeg. Så derfor jeg hjem af. Tag det roligt. Selv tak, man. Det er awesome. Okay, og de her er vokset. Så dem kan vi høste. Jada, jada, jada. Men vi er nødt til at købe nogle flere af de her pastinakker, så vi rent faktisk kan gro nogle flere. Ellers så bliver det skød. Og lad os starte med at og vande de her ting. Som bondemand, så har du altid en masse ting, du skal. Hver eneste morgen, du står op. Jeg kan ikke huske, hvad det er, vi går. Er det kartofler, vi går? Jeg tror, det er kartofler. Vi skal også have nogle flere bønnestager. De kostede, så vidt jeg husker, en del. Jeg vil egentlig gerne spare sammen til den her taske. Alright, lad os starte. Nu starter vi lige med, nu fylder vi vores vandkan op. Det vi gør hernede, kan vi? There we go. Vandkan fyldt op. Og de er alle sammen vandet. De er alle sammen vandet, dem her. Så går vi herover, fordi vi kan så godt sælge vores pastinakker. Vi sælger dem for en hel del. Jeg ved ikke, om vi kan bruge dem til så meget nu. Vi kan sikkert lære nogle opskrifter med dem. Men for nu af, synes jeg, vi skal sælge dem. Okidoki. Okay, og så lad os lige lægge vores, i hvert fald vores vandkan ind igen her. Like this. Bum, er der noget der, vi skal med? Vi har et æren. Place this on your farm to plant an oak tree. Jeg tror, vi skal nok også til at plante nogle træer på det, men jeg tror lige, vi venter lidt. Så lad os kigge på den opskrift, vi fik. Crafting. Furnace. Campfire. Furnace, den er 20 kobber ore og 25 sten. Se, vi har faktisk noget kobber. Lad os lige prøve at se, hvor meget vi har. Vi får vores eventyr i går. Vi har 14 kobber ore. Alright, det er helt fint. Vi skal tilbage i minen, uanset hvad. Så nu, der får vi ind til byen. Okay, jeg ved ikke, hvad der sker her. Vores community center. Halløj der, det er borgmester Lewis. Han siger, at... Jeg ved ikke, hvad han siger. Han skriver en iMessage. Hvilket et... Ej, det gør ondt i mine øjne, siger han, at kigge på. Han vil sikkert gerne have, at jeg reparerer den, men... Det her er vores fælleshus, eller hvad der er tilbage af det i hvert fald. Okay. Det plejede at være vores bys stolthed, altid fyldt med aktivitet. Der er ikke rigtig meget aktivitet nu.
nu, se på det, nu er det bare skamfuldt. De her dage vil de unge hellere sidde foran tv'et, end at være sammen med alle os andre. Det kan jeg ret i. Men hør her, jeg synes, jeg lyder sikkert som en gammel fjols. Ja. Jojo Corporation, det er dem med butikken. Det er supermarked. Vil rigtig gerne have, at jeg sælger dem det her stykke land, så de kan lave det ind til et varehus. Det synes jeg ikke, vi skal. Vi kunne godt bruge pengene i byen, men der er noget, der holder mig tilbage fra at sælge det. Jeg tror måske bare, at gamle mennesker som mig kan godt lide at holde af sådan nogle ting her. Hvis der er flere, der køber et Jojo-medlemskab, så sælger jeg det. Alright, så vi skal ikke købe Jojo-medlemskab, hvis vi gerne vil beholde det her community center. Nu vil jeg invitere mig for. Alright. Men jeg havde egentlig besluttet for, at vi ikke skulle have et Jojo-membership. Det koster 5.000 guld, og jeg har ingen idé om, hvad vi får ud af det. Jeg tror ikke, det giver ikke nogen mening at køre sådan et. Vi skal det her op og køre igen, skal vi ikke? Man kan høre vinden herinde. Spørgsmålstegn. Hvad er det her? Jeg tror, Vincent og Jazz må have lejet herinde. Okay. Det her sted er endnu mere faldfærdigt, end jeg husker det. Åh nej, et monster. Hvad? Hvad sker? Vi skal bruge Ghostbusters! Alright. Hvad er problemet? Har du det dårligt? Jeg har det fint. Okay, jeg har det måske ikke så fint. Jeg ser måske lidt sløj ud. Du så noget, gjorde det ikke? Jeg ville ikke være overrasket, hvis det her sted var fyldt med rotter. Nej, der var den igen. Hvorfor? Han står med ryggen til hele tiden, han ser den ikke. Der er monster han. Du gør mig bekymret, Kongin. Nå, jeg tror, jeg smutter hjem af. Jeg har brug for noget frokost. Okay. Så kan jeg bare være her, hva'? Jeg lader det her sted være åben for nu af. Måske kan du hjælpe med at fange den rotte, hvis du har lidt ekstra tid. Der er ikke nogen rotte. Der var et monster. What? Mærkeligt. Det stod der faktisk. Jeg må komme tilbage og udforske den her bygning nærmere. Alright. Endnu en ting vi skal. Lad os komme ned til byen og få. Lad os starte med de basale ting. Vi har en bondegård, der skal køre, og det kræver, at vi planter en masse ting. Og vi har. Lad os starte med at få åbnet de her geodes, så vi har penge til det. Så vi bruger de penge, vi har tilbage på flere frø. Er det ikke det, vi gør? Det er det, vi gør! Okay, som jeg husker det, så bor smeden lige her. Vi skal derovre. Hello, I have 3 geodes denne gang. Process geodes. 25 guld per geode. Duk! Hvad var det? Okay, jeg så ikke. Jeg ved ikke, hvad der er. Hvad er det her? Jamborite. Det lyder som noget med. Sten. Fik vi 3 sten? Okay, tak. Okay, vi har fået ler og en jamborite. Og Gunther kan fortælle os mere om den. Og han bor lige hernede. Lad os gå ned og sige hej til Gunther så. En jamborite, hvad er det her? Vi kan donere den til museet. Jeg synes bare, vi skal donere den til museet. Så skal vi gøre det. Hallo. Hey Gunther. Donate to museum. Han har allerede fået nogle glasskov og en den sådan ting. Og det er så meget. Det er jo mig, der står for hele den her udstilling. Hallo, du skulle fortælle mig mere om den. What? Der stod, du kunne fortælle mig. Så tager jeg tilbage igen. Det er skide på. Du skulle fortælle mig noget om den. Nu står den jo bare her. Hvad er det? Gunther, du. Gunther. Forfærdelig menneske. Så tager vi. Jeg tager din bamse som hævn. Det kan vi ikke. Okay, jeg fik heller ikke slå den ihjel. Alright. Okay, så vi har åbnet vores geodes. Det fik vi ikke så meget ud af. Hvad sker der, Gunther? Du skulle fortælle mig, hvad det var for en, ja. Okay, det blev der ikke noget af. Okay, jeg tænker, at nu tager vi op til Pierres køber. De ting, vi skal bruge. Vi skal i hvert fald bruge nogle, så vi kan så nogle flere pastinakker. Måske nogle flere bønnestager, hvis vi har penge til det. Men vi har kun 350. Det er ikke så meget. Vi har brug for flere penge. We need more monies. Men jeg tror, den nemmeste måde at få penge på lige nu, det er bare ved at gro ting. Jeg er heller ikke helt sikker på, at vi har hils på alle dem her endnu. Vi skal også finde ud af, hvem vi gerne vil giftes med. Benny. Har vi hils på hende hernede? Den her widow'ne? Okay, Jazz, det havde. Hej.
Ja, hej med dig også. Og så har vi Pokémon-træneren hernede. Okay, Sam. Se, vi havde hils på dem, der havde vi, ikke? Introductions. Det havde vi faktisk ikke. Vi mangler kun at hils på to nu. Og det er Abigail. Hende har vi hils på i hvert fald. Alvæk, jeg skal lige hos. Sådan, jeg tror måske, jeg har fået Ebola. Så det her er Piers. Lad os starte med lige at se, om der er nogen, der i morgen har Lewis fødselsdag. Så vi skal finde ud af, hvad vi skal give Lewis i gave. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvordan vi finder ud af, hvad Lewis skulle bruge i gave. Men vi vil ind. Hvad det er, Abigail? Det er Abigail. Hvem var den så, fordi det gik forbi os? Nå, jeg kan slet ikke huske ting. Okay, så parsnips vil vi gerne have. Beanstarter. Lad os købe to beanstarters. Og så lad os købe parsnips for resten. Like this. Like this. 11. Det er ikke noget lige tal. Crap. Alright, lad os få solgt dem. Lad os få solgt dem i hvert fald. We need to sew, og så skal vi op i minen lige bagefter. Jeg tror, det er det, der er planen. Har vi hils på hende der? Hun ser fantastisk godt ud. Er det hende, vi skal giftes med? Haley, det er så meget Haley, vi skal giftes med. Jeg vil ønske, der var et supermarked her. Okay, nu er det så, at vi... Haley vil have et supermarked, så er vi nødt til... så er vi nødt til at købe et Jojo-mandlerskab, så vi kan få et supermarked til Haley, så hun vil gifte sig med os. Alright, så lad os starte med at prøve at få groet dem her. Jeg synes, jeg er lidt svært ved at sætte dem, så det er sådan nogenlunde rigtigt ud. Kan vi... Sådan der. Kan vi gro den her? Okay. Så hvis vi nu gerne vil have sat en her, for eksempel. Kan vi gøre det? Kan vi gøre det uden problemer? Det kunne vi godt. Okay. Og se, de står lidt mærkeligt, dem her, ikke? Alright, kan vi... De står meget mærkeligt, dem her. Okay, jeg kan ikke helt gennemskue. Der skal være to mellemrum. Eller så skal der komme en der. Jeg er ikke med nok dem. Jeg synes, det er meget mærkeligt der. Lad os få groet de her. Okay, jeg kan ikke vælge den der. Alright, så gør vi bare sådan. Vi har 11. Yada. Der. Det går ikke op, det her. Det er jo ikke noget lige tal. Alright, nu skal vi skal have sået dem her. Ja, vi skal have vandet dem med vores vandekane. Na. Hvor er den? Der. Og kom tilbage, musik. Det er meget hyggeligt, når der er musik på. Dim. Sådan. Hov, det er os. Og den. Og den der. Og der går 4 dage, før de her gruder op. Jeg tror, bønnestanden måske holder længere tid. De er i hvert fald længere tid om at gro op. Men jeg tror måske også, at vi får mere ud af dem, når først de gruder op. Sådan tror jeg, det fungerer i hvert fald. Der er en sommerfugl der. Kan vi fange den der sommerfugl? Kan jeg komme derned måske, eller hvad? Kunne vi godt. Okay, så lægger vi den her, og så skriver vi minen. Klokken den er nu mere end 2:30, så vi har masser af tid til at tage op til minen og finde ud af, hvad vi vil derop. Vi skal have en masse kår over, i hvert fald, og så skal vi nå level 5 også. Lad os lægge den her, og clay. Så vi kan få bygget vores furnace. We need furnace, mans. Okay, så jeg drager op til minen nu, og så ses vi derop. Stemme, lige om lidt. Alright, så vi er oppe ved minen igen. Så, du skal bare ind i den. Og så skal vi ned til level 5. Jeg ser, at vi har vores svær valgt her. Ned. Kan vide, om der spawner nye ressourcer hernede. Det ser ikke umiddelbart sådan ud, gør det. Lad os se, vi har den her. Fik vi noget som helst der? Nope. Okay, vi ved, hvordan kommer også ud. Og det ser ikke sådan den her ud. Jeg tror måske, der er spawner nye ressourcer, fordi nedgang er der væk. Den skal vi selv finde igen, eller? Dammit. Den er der. Alright. Da. Der er en af de her rotter, han snakker om. Get strength. Au. Det koster ikke energi at bruge sværet. Au. Hold op med det. Au. Jeg tog faktisk skade der. Hvorfor er jeg så dårlig til det? Alright. Vi fik de der quartz. Vi fik quartzen. Okay, men jeg kan ikke se noget af det, vi rigtig gerne vil have herinde. Nemlig kår. Alright, lad os se, om vi kan finde nedgang. Hvor er nedgang henne? Der er kår. Okay, så kår kommer også ud af de her sten. Må ikke det dem, der ser sådan her ud, der kommer kår? Der kan komme kår ud, så. Der var nedgang. Alright, lad os lige tage den her sten her. Den kunne også være en kårsten. Okay, vi fik kul. Det er da ikke, det er heller ikke dumt.
Okay, lad os se hvad der er fjender hernede. Det er den der, får vi kover af. Det er bombesikkert. Bum. Kopper over. Er der nogen, der er ved at stå ondt hernede? Nej, vel? Hov, nedgang er lige derovre. Okay, vi skal heller ikke bruge al vores energi her. Spiser vi lige den her chop. Åh, der er meget kover over her. Okay. Det skal vi have det hele. We need... Vi skal bruge alle de her kover. Der er her meget, mand. Og nu har vi overhovedet energi til alt der. Jeg kan heller ikke huske at level det her. Er det level... Det, jeg tror det er level 3 vi er nede på nu, ikke? Så vi skal en mere ned. Og så er vi på level 4. Og så en mere, så er vi på level 5. Hvordan? Kopper over, kopper over, kopper over. Thank you. Vi skal også have den her. Okay, vi går efter... Vi skal have så få sten som overhovedet muligt, så vi har energi nok til hele det her eventyr. Hallo? Heldigvis bruger det her ikke energi. Ellers havde vi været screwed. Er du ikke død endnu? Au! Springer den bare på mig. Sådan. Okay, og så har vi den her. Jeg troede den kunne gemme sig hernede. Det kunne den bare overhovedet ikke. Au! Men den kan selvfølgelig springe på mig. Okay, lad os lige få taget den her også. Get tricked! Au! Du skal ikke springe på mig! Jeg er friendly. Au! Okay, vi gjorde det. Okay, så lad os lige få taget coveren her. Jeg tror, det er noget med, at man kan lave nogle bomber eller sådan noget, som gør det meget nemmere. Kort. Hvad fanden er med kort? Okay, det skal ikke høstes. Det er noget med, at man kan finde nogle, lave nogle bomber, som gør det meget nemmere at høste hernede. Så ingen gang der. Ingen gang der. Alright. Vi smadrer sådan den der. Vi fandt sap, som er harpix. Se, der er noget engelsk, jeg godt kan. Der er noget engelsk, jeg godt kan i det her spil. Og så er det her level 5. Det var level 5. Lad os se, hvad han siger. Deeper in the mine. Reach level 40. What? Det kommer ikke til at ske. Ikke i dag i hvert fald. Vi har snart ikke mere energi, jo. Okay. Kan vi... der er i hvert fald en monster herovre. Der er ikke så meget... Der er slet ikke noget... Er det gode hernede? Tror I, den her elevator virker nu? Tror I, vi kan tage den til level 5? Hvad står det der? Tror I, vi kan tage den ned til level 5 nu? Det kan vi godt! Hvor kom den fra? Den var sgu da ikke lige før. Oh no. Okay, vi fandt insekthjerne. Kæft, de er aggressive dem her, mand. Au. Okay, jeg ved ikke, om vi kan bruge den ansigt igen til noget. Jeg har ikke rigtig noget, jeg vil tage af. Okay, jeg tror, vi kan komme op i Adventurer's Guild nu. Okay, level 0. Men super fedt. Nu kan vi komme længere ned i minen hver gang med det samme. Easy, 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 squeezy. Og klokken er allerede 10 minutter i 10. What? Hvad skal ske for det? Lad os komme herind. Proven Adventures Only. Alright, det kunne vi ikke nu så. Fair nok. Men vi har taget rimelig meget skade. Jeg håber lidt, at vi kan komme hjem og sove, og så er vi ikke skadet mere. Men lad os prøve at se. Altså, Deeper into the Mine. Fik vi noget af at løse den her? Næ. Så har vi... Okay, så har vi nogle forskellige ting. Vi skal have fishing. Fange sardiner. Skal vi prøve lige at fiske en engang? Han sagde jo helvede med os. Han sagde jo helvede med os i dag. Max. Får vi se, om helvede med os. Her i mørket. Fiske, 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 passe. Vi har ikke noget plads i vores inventory. Okay, lige meget. Vi har ikke noget plads i vores inventory. Lad os komme hjem igen. Lad os komme hjem, og så lad os få solgt noget der. Jeg ved ikke, hvad det her... Jeg tror, det her slime kan vi vist ikke rigtig bruge sådan noget. Okay. Jeg begiver mig hjem af mod vores farm, og så ses vi lige om lidt. Okay, vi er sikkert hjem igen. Klokken, den er snart 12. Vi skal meget, meget snart i seng. Jeg tror, vi sælger det her... slime, som jeg ikke ved, hvad vi kan bruge til. Jeg tror, vi gemmer resten af tingene. Skal vi gøre det? Det tror jeg er bedst. Jada, jada, jada. Okay, så vi sover nu. Og i morgen, så tror jeg, vi kan... Jeg skal ikke lidt ned. Ja. Og i morgen, så tror jeg, vi kan bygge vores forge. Lad os se. Level 1 farming. Weathering cane proficiencies. Eller hvad? Whole proficiency. New crafting recipe. Scarecrow. Og basic fertilizer. Der er så mange ting, vi skal kigge på. Cherry bomb. Bygge en bombe. Okay. Så vi tjener næsten 400 på vores pastinakker. Og så tjener vi en lille smule på vores monsterkyl. Så vi har 420 guld. Alright. Det var fint. Det var ganske udmærket.
kukuliku. Okay. Okay. Godmorgen. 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 Lad os se. The Queen of Sauce. Greetings. It is I, the Queen of Sauce. Her for at lære en ny, fantastisk opskrift fra min hemmelige kogebog. Denne uges ret. Stir fry. Noget med nogle grøntsager. Salt the greens and a little sesame oil and make sure to get plenty of fresh water. You learn how to cook stir fry. Så har vi lært en ny opskrift. Så kan vi se den nogle steder så? Crafting. Nej, men vi kan lave gødning nu. Improved soil quality, så vi kan lave endnu bedre ting. Så vi gro endnu bedre ting. Alright, cool man. Det skal vi da lave. Lad os prøve at se, hvor meget sap har vi. Vi har... vi har her meget sap. Giv mig det hele. Okay, altså vi lægger dem her over. Lad os lægge kul over os. Okay, jeg tror vi kan bygge en forge nu. En furnace hedder det. Thank you. Og vi kan bygge... Skal vi ikke bare bygge en masse fertilizer? Lave en masse fertilizer. Okay, lad os prøve ad en gang. Den her forge her, skal den være indenfor her? Det giver mening, hvis den skulle være indenfor, ikke? Og så alligevel ikke. Den kan være her. Den kan være her lige ved siden af sengen. Kan den være udenfor? Det kan den godt. Ish. Det kan være nogen... Nå, den kan selvfølgelig kun være der i nærheden af, hvor jeg bygger. Der hvor jeg er. Vi kunne bygge den her. Men så ved jeg ikke helt... Skal vi næsten være indenfor, skal den, ikke? Giver det ikke mening, den er indenfor? Den kan være der, den kan også være herovre. Lad os bygge den her. Da-da-da-da-da. Hvad kan vi så med den? Hvad fanden? Hvorfor sker der ikke noget? Okay, hvordan bruger vi den så? Furnace turns ore and coal into metal bars. Okay, så vi har noget ore. Og har vi noget? Vi har noget kul her. Lad os lige prøve at se, hvad der sker. Hvis vi har begge delene i vores adventure. Requires 5 ores. Det har vi sgu da her. Wow. Okay, så arbejder den nu. Cool, mate. Lad os lige lægge den her ned i. Og kul ned i. Og den her ned i. Ej, lad os bare lægge de her. Og så har vi de her basic fillers. Lad os sige, vi... Hvordan tager jeg bare på stykker? Sådan der. På højre muskler. Okay, lad os gemme de sidste 10. Kan vi se noget om, hvor langt den her er så? No. Men den arbejder nu. Den arbejder nu. Så vi skal nok ned i. Vi burde nok tage ned og farme en hel masse. Af sådan noget. Alright. Hvordan synes man det var? Okay, vi har glemt vores vandkan. Vi er super dårlige til at være bundemænd endnu. Vi skal selvfølgelig have en vandkan. Og vi skal selvfølgelig også lige se, hvordan vejrudsigten og sådan noget bliver. Weather report. Da. En lille overskyet med en let brise. Og vores held i dag. Hvordan ser det ud? The spirits are very displeased today. Okay, så de er ikke med os i dag. Åndene er ikke med os i dag. Okay, det kan vi ikke gøre noget ved. Det kan vi til synligheden ikke gøre noget ved. Så lad os lægge fiskestangen og tage vandkanden i stedet for. Bum. Hov, vi havde nogle bar. Hvor mange har vi? Så prøv at se. Får vi en bar? Så 5 år sker en bar. Overhovedet ikke nok. Mere. Overhovedet ikke nok. Lad os prøve at se. Okay, vi løste en quest. Alright. Cool. Så som altid, så vender vi. Det er noget med, hvis man bruger den her fertilizer, så kan man få quality, eller så er der større chance for, at man får nogle quality crops. Og det er sådan nogle crops, som er bedre end normalt. For eksempel, når man bruger græskar, så kan man nogle gange være heldig at få et rigtig stort græskar, som er meget mere værd. Jeg tror, det er noget af den stil. Like this. Like this. Burnestar. Så vi vil rigtig gerne have nogle af de her ting, som bliver ved med at gro, selvom... Vi plukker dem. Jeg ved ikke, om kartofler gør det. Det gør de vel muligvis. Men jeg er ret sikker på, at bønnestang gør det. Lad os prøve at... Kan vi vide, om vi kan bruge det her på nogen, der allerede er så... You must add before planting. Okay. Så man kan lægge den der. Okay, nu har vi lige brugt det. Bare lige for at se. Alright. Vi burde virkelig også... Vi burde komme i gang med at bygge et hegn her rundt om. Burde vi ikke? Vi kunne komme i gang med at bygge sådan en rigtig have. Med hegn rundt om. Alright. Det kunne godt være, at vi skulle starte... Er det øksen, vi har der? Det er øksen. Start med at fælde en masse træ. Skal vi starte med at fælde en masse træ? Lige få en masse træ, så vi måske... vi har fået et brev også. Der er nogen, der har sendt os et brev. Vi skal lige have det der træ. Thank you. Så skal vi fjerne den der åndssvage stup også. Thank you. Det gav alligevel en del wood, det der.
Lad os se. Jeg ser, at du har udforsket den gamle mine. Du har en adventure spirit. Det kan jeg sige dig. Hvis du kan slå 10 slime ihjel, så har du... så har du fået en plads i min adventure skilt. Ah. Eller var det den der? Initiation. Okay, jeg har bare slået her mange slimes ihjel. Og så er det først nu. Den tæller fra. Goddammit. Okay, den er ikke nok af. Den er ikke nok af. Men jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig at gro en græsk. Borgmester Løves har fødselsdag i dag. Borgmester Løves har fødselsdag i dag. Lad os lige fjerne den der. Lad os lige gå op og se, om vi kan give borgmester Løves en gave. Jeg ved ikke, om der er nogen ting, han gerne vil have, og nogen ting, han ikke vil have. Men hvis nu vi giver ham... Jeg tror, vi har nogle blomster her, ikke? Jeg ved ikke. Jeg har ingen idé, om man kunne tænke sig. Lad os give ham en blom. Tre blomster. Nej, han kan få én, kan han. Én blomst. Det er min gave til borgmester Løves. Og han bliver glad for den, det ved jeg ikke. Men jeg synes, hvad er det, der er i luften der? Jeg synes, vi skal til at prøve ad. Så borgmester Løves er her, passer sin have. Han har fødselsdag i dag. Jeg har været borgmester i Pelikanbyen for over 20 år. Okay. Åh, en fødselsdagsgave. Tusind tak. Okay. Hvad er det? Kan vi prøve at se, om det gav noget? Borgmester Løves. Det er ikke en skid. Hader han mig bare helt vildt, eller? What? Hvorfor? Han blev ikke glad ved den. Han synes sikkert, det er en herre dårlig gave. Okay, han synes sikkert, det er den dårligste gave, jeg nogensinde har fået. Hvad er den her så der? Du har allerede givet Løves en gave i dag. Alright, så vi gav Løves en gave, han overhovedet ikke brød sig om. Det var fedt. Hvem er det, der sidder herovre? Åh. Halløj? Det er Penny. Vi har en Jesper Penny. Været interessant i dag. Synes du ikke? Været mega mærkeligt i dag. Alright. Lad os se, om vi kan købe. Jeg kunne godt tænke mig at gro nogle græsker. Der er kommet en ny quest. Ja, nej. Quest. Okay. Hallo. Jeg leder efter en stir fry. I need seaweed. Okay, så vi skal have noget tang. Accept. 60 guld. Hvor meget tang skal vi bruge? Delivery. Af seaweed. Okay, den kan vi få ved. Den burde vi faktisk kunne få nemt. For hvis vi ikke har heldet med os, når vi fisker, så burde vi jo kunne få tang i stedet for, burde vi ikke? Oh. Sælger du græsker? Jeg ved godt, hvad græsker hedder på engelsk. I know, hvad græsker hedder. Pumpkin. Pumpkin? Men det gør han måske. Lad os prøve igen. Pumpkin? Ingen pumpkin. Grass starter PlayStation. Vi først starter new patch of grass. Det behøver vi ikke. Vinegar. What? Wallpaper. Vi kan dekorere vores hus. Med alt muligt. Okay, så vi kan ikke købe nogen græsker her. Hvorfor troede jeg, vi kunne købe græsker her? Hvor kan vi ellers købe ting hen? For salg. Det var den, der kostede 2.000. Nå, overhovedet ikke penge til. Nå. Alright. Jeg vil have græsker. Ej, der må være noget. Vi er nødt til at bruge vores penge på at købe ting, vi kan gro. Så vi rent faktisk kan... Så, det er vi nødt til. Vi kan kål. Harvest with a sky toss. 6 dage. Og... Okay, hvad er det her? Jazz seeds, det ved jeg ikke engang hvad. Grass der. Sukker! Nå, det kan vi ikke, det er ikke noget, vi kan gro. Okay, vi kan også købe ting til vores recipes her. Ris. Det er ikke noget, vi kan gro. Alt det her er ikke noget, vi kan gro. Alright, vi burde bare købe noget mere af det her, ikke? Cauliflower tager 12 dage to produce a large cauliflower. Cauliflower, hvad er det for en? Er det ikke noget kål? Er det noget kål? Jeg ved det ikke. Skal vi købe nogle af dem? 1, 2, 3, 4. Dem køber vi nu. Og tulipaner. I don't know. Tulipaner, hvad skal vi bruge det til? Men Lad os bruge nogle tulipaner også. Jeg tror, vi kan sælge blomster også for rimelig mange penge. Så det skal vi. Vi skal gro det her, mand. Vi skal gro det her. Og så har vi en masse andre ting, vi også skal. Men anyways, det må blive næste afsnit, fordi vi har så meget, vi skal. Vi har så meget, vi skal i Stardew Valley. Tusind tak, fordi I så med i den her serie. Jeg ved ikke helt, hvor mange der gerne vil se den. Det er sådan en serie, hvor den får ikke særlig mange views, men den får rigtig mange likes. Så hvis I rigtig gerne vil se endnu mere Stardew Valley, så vis mig det, dudes. Klik på like-knappen lige nedenunder. Tusind tak for det. Og tusind tak, fordi du så med. Jeg håber helt vildt meget, vi ses i næste afsnit.